Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller nogle normale games sammen med Saki, Versinger og Golden Jay. Og vi havde faktisk meget sjovt, den som er, ja, et af gamesene, at det er sådan en lobby, hvor der er rigtig mange bots, og så blev jeg muligvis snakket en af dem. Og det var lidt pinligt, for det har drevet fun med det. Og Nufi, med i mit sådan forsvar, hvis man kan sige det sådan, jeg var one-shot til en AR. Det havde jeg ikke lige tænkt over, jeg var. Og så skød jeg på en anden bot, og så så der en bag mig, som bare ramte mig en gang. Det var jo så nok. Så, altså, ja, det var ikke godt. Det var det altså ikke. Men jeg forstår ikke nogen, der kommer ind i sådan en lobby, så er der bare vold mange bots. Jeg ved ikke lige, det, ja, så er der bare nogle gange. Jeg kan ikke så godt lide det. Men inden vi tager de her games, ude kørende ind i iPhone-shoppen, så er jeg så bare super, super dejlig. Og så må jeg selvfølgelig gerne lige abonnere. Og like videoen, hvis I ikke har gjort det. Yes, lad os komme i gang. Ej, kønne, stop der. Stop, kønne, stop. Stop, kønne. Kønne, det er ulækkert. Hvad? Hvor er det ulækkert? Det er mega creepy, der er gang i her. Jamen, det er også meningen. Jeg synes også lige, du skal fiske sådan en guldfisk op, hvis du lige kan det. Der er ja, det er ikke nej, det tror jeg ikke, du kommer til i forløbet. Det er 100 million, så ja. Det skal også være voldsomt. Fanger jeg de tre af mit træk nu, er klar? Ja, det er jo faktisk kæmpe høje. Eller det er det. Hvad er oddsene for det så? Ja, 100%. Jeg er lige her, jeg gør det jo. Nå, ja, det er rigtigt. En opløft, og jeg opløftede træet. 1 million opløftede et tredje. Ja, det er faktisk rigtigt. Men det tager jo ikke højde for, at jeg lige har sagt, at jeg gør det. Nej. Der har jeg lige manifesteret det. Jeg skifter lige mellem min ene computer og den anden computer. Nok det nemmeste. Nok det nemmeste. Nej. Så er to mand. Han nok den ene. Så er der. Over 100 meters. For lige en achievement. Ja, der er det, jeg trapper ham. Ah. Jeg bliver trappet nu. Absolut skidt på, mate. Nej. Han kom over. Hvordan kom han over? Jeg skal lige for. Nok skidt på. Han, det er dumt. Det fik det kill der. Hvad lige ja. Ned. Hvordan kunne den ikke komme ned? Eko. Kan vi lige fjerne den effekt der? Nej, det er spooky squad! Spillede guitar. Computer. Også det. Meget computer, faktisk. Rigtig meget. Ej, jeg spillede ikke guitar. Det gjorde jeg da jo mindre, men stoppede med det. Jeg gad ikke det mere. Det var det ikke sejt længere. Nej, det blev lidt kedeligt. Fandt ud af, hvor, ja. Hvor lidt damer der var. Han opdagede tøser, så stoppede han med at spille guitar og startede med at spille computer. Ja, præcis. Sådan, det er sådan, det fungerer. En klassisk historie. Fandt ud af, fuck man, damerne, not worth it. Oh. Ja, er der nogen, der har AR-skud? Fordi jeg har... Ja, det har jeg. Jeg har noget, jeg har lavet med. Det er fint. Var det Hansen? Det var Hansen. Høj, der er en. Ej! Tak lige ved snart. Kønne, du løb lige forbi ham! Ja, men jeg havde ikke en SMB. Jeg kan ikke se ham. Kønne! Jeg skød ham en gang for 99, og så kan jeg finde ham. Så løb du bare væk. Altså, nej, han var vildt lige inde ved siden af. Var det ham, der er det røde skin? Ja, jeg løb efter ham, så forsvandt han. Ja, i et rødt skin? Ja, ham han forsvandt fra mig. Nå, får du ikke engang mit kort, mand? Nej, det havde jeg ikke lige tid til med det her match. Ja, jeg har på båden. Åh, fuck. Ja, jeg er død. Åh, fuck. Jeg hjemsøger dig. Prøv at høre, jeg fejlede mod ham, så forsvandt han. Jeg kunne ikke finde ham. Nej, det er ikke mig, der får det kildet. Det er ikke rettigt, at men er du selv? Er du tilfreds nu, jeg tænker? Fordi, kønner du dør aldrig. Okay. Og jeg slår 3 vand på samme ramme. Og så er det en over, der lød så. Ja. Nej. Surprise, motherfucker. Så det her bokser op, så ej, så står han bare og kigger. Jeg troede, at jeg fik et shot. Du kunne ikke bare misse, jeg havde 6 traps. Fed timing, mand. Ej, nej. Ej, det er så sjovt ud. Der er en lige. Nej. Åh, du ramte ham? Hold bare at skyde efter mig, mand. One mission. Jo godt. Kun kønner vi mangler. Jeg kan ikke. Det er fordi jeg går ud i lobbyen hver gang. Det er fordi det er en vane. Og nu
Det er sablet. Hvorfor kan jeg ikke trykke det op? So bad. Op i hjørnet. Sange, det gør du jo også. Party settings. Skal vi se, at vi spiller sig. Super. Det der er det min... Når du siger noget dumt. Du er skeptisk. Nej, jeg er meget skeptisk. Eller den er måske nu også, den er retard. Den er faktisk retardet. Den er rigtig. Loader I stadig? Ej, men nej. Oh my god. hvad får du det her over? Skal vi vente, eller hvad? Altså, loader du stadig? Ja, hvis der er Squads Battle Royale loading. Jeg tror, at så kommer man ikke ind. Nope. Jeg havde det også i dag. Squad. Oh my god. Er han stadig deroppe, eller hvad? Han er død. Du har ikke sagt noget. Ah, jamen, det ved jeg ikke. Han gav dig én mission her i livet, og det var det. Karboom, karboom. Jamen, han er... Du ikke engang, når du har klaret den, var. Ej, undskyld. Ej, kønne. Ej, det ville være creepy. Okay. Han er lidt... Ja. Kønne, vil du ikke lege med mig? Han er lidt lovlig. Jeg står i hjørnet med ham. Vi står, og græder. Åh, den er sørgelig til det, Bjørn. Prøv lige tænk sådan... Sådan burst. Wait, what? Det er sjovt, jeg fik. Hvad så? Sætten er det, der sidder herinde. Jeg hopper bare lige op her, altså. What? Han sidder ikke, engang bag rattet. Nej. Så kører vi fuldstændig synkron nu. Ja, det er det, der er meningen. Det bliver den her måde hele game. Der er bare ikke nogen, der har set os. Ja, jeg havde halvt faderen på. Ja, der er du her. Ja. Det er han bare utakket. Ja, alligevel. Han er 30 hvid. Ja, han er bare 30 hvid. Jeg ved, om Jesper er ved at reboot. Næh. Nej, måske? Det tror jeg ikke. Jeg dropper en AR og nogle skud. Så der. Det er sådan lidt hyggeligt. Under mig. Ja. Ej, så tak. Ikke engang, jeg skal bare lige have Madsen. Altså. Ja. Oh my god, han er en... Ja, han er en... god pomme om det. Ja. Nej. Ja. Lige pludselig står han stuck i et hjørne, og så smækker han dig bare i hovedet. Prøv at se kældfeedet. Fejl igen, 49. Oh. Endnu mig, jeg har ikke set med. Hvorhen? Ja. Kan vi ikke kigge på mig? Han er død. Der er en vest hen over mig. Der er han, Mads. Hov, oh, sorry, Gønne. Der er vand, det er fint. Der er grabbet ham. Nice, så er der en tilbage. Over jer, der. Op og ned, lige over Gønne. Ja, lige mig. Han er nede og til vandet. Rotate. No scope. Ah, dommer. Ej, han prøver bare at komme væk. Jeg følger efter ham. Ja, for... Svøm efter ham. Jeg fisker ham. Nej. Jeg synes ikke, nogen af de her skud, de rammer overhovedet. Der bliver han bare kørt over. Er der ikke flere mats? Så der er no scope. Han skød med rocket midt af mig. Jeg holder ham. Har vi alle sammen en sniper? Kan du nakke ham med en båd? Det kan du vel ikke. Det ved jeg ikke, da jeg blev ved med big angle. Det er ikke. Det er nok også en spot. Ja, det er det også. Jeg så ikke nogen, der landede sammen med os, og ja, det må næsten være bots. Sikke en landing, de har. Har han farmet på mig? Han har ikke noget på sig, okay. Er du? Har han farmet med? Skal jeg kiste den? Det er mit loot, det der. Hvad så? Nej, det er voldsomt det der. Nej. Ja, vi skal ind i campen. Skal vi få mere ind? Nej. Okay. Det var... Yes. Det er kokosnødder. Nej, stop. Du skal ikke æde med kokosnødder, mand. Stop. Jeg vidste ikke engang, at de var her. Stop. Stup. Jeg vidste godt, de gjorde det i sidste sæson. Jeg vidste bare ikke, de gjorde det den her. Det havde jeg ikke set før. Tak, I kan få en retard mode, tak. Hallo! Tak, I har mute bestemt. Nej. Jeg gav ham til mute. Vi så Lamand først, det er vores. Er hun der pikker i sig? Du har 1 HP med. Åh, der er en herinde. Lige inden for dig. Ja. Det er risky.
Han er ramt. Nok den herovre. Han har pigger, Kønne, han har pigger. Ja. Jeg har det. Han er nok, man. What a shot. Skal vi fjerne hele det her hus, og så sætte os? Eller skal vi bare sætte os ja. Her? Ja, ja, hvis vi fjerner hele huset. Har været sådan en spor af minis. Hvis der kommer for at lade det bare hoppe ud i de hoveder, så bare duk. Ja. Ja, ja. Jeg har en RPG. Den ligger bare sådan. Nå, nu har Kønne ikke RPG'er sig selv. Ja, det er 100%. 100%. Ja, sådan en RPG. Der kommer sikkert en bot og bare slår den der. Nej. Vi bliver nødt til at nakke. Nej, han kommer her. Nej, han er tæt på os. Vi tæller ned, så hopper vi alle ud. Han kommer og tager vores bunke. Han tager bare alt andet loot. Åh, der var RPG. Nu kommer okay, 3, 2, 1. Nu! Carry your home. Nej, det gør han ikke. Nej, vi skal smide ham ud. Der er mere loot, han nu. Okay, ned igen. Han ser, hvordan det ikke bevæger. Han ved det godt. Han ved det godt. Han ved godt, hvad der er på spil. You haven't seen anything. No. Look at this. Så slår han væk. Så tager han ryggen til. Han ser det. Okay, jeg prøver bare at løbe. Bare lige sådan. Ja. Og så kommer han tilbage igen. Værsinger han. Det er ham der godt ved det. Åh, ja. Kom her op, buddy. Kom nu her op, mand. Hvem er det? Ja, læg stille. Ja, læg stille. Shhh. Ja, hoved. Ja, 3, 2, 3, 2, 1, go. No scope! Shit! No scope! Oh no, de er alle opdaget nu. Det er jo sådan en offering, man må tage en gang imellem. Kommer den. Fuck. Hvad fanden sker der? Okay! Super! Okay, fanden. Forstår ikke, hvad der sker. Jamen, og selvfølgelig har jeg en shield. Kønne, hvad har du? Jeg har ikke noget våben! Hvorfor? What the fuck er det? Ja, så bare. Jeg har ikke noget våben. Hvad er det, jeg skal gøre? Find et våben, hvis der er det, jeg går og leder efter. Jeg troede, han havde et våben, ham der. Du var ikke i gang med at lede efter våben. Du var i gang med at udlægge en lastbil. Nej, jeg bliver pikket. Jeg lagde en under ved lastbilen. Jeg bliver pikket, som jeg havde hans våben. Jeg kan høre en chest. Nej, men jeg vil tage det kort. Ja, jeg skal tage det kort. Ja. Wait. Der er ikke mere skud i den der. Lige jo lidt hurtigere, tak. Thank you. Ja, du er lidt. Gå nu op, mit kort ligger deroppe. Hvor er du på vej hen? Hvor har jeg ikke set det? Det er lige der! Oh my god. Problemet er ham, det tror jeg virker. Ja, der er en, der ikke skal race der. Han løber bare væk fra det. Ja. Der er en, der ikke bliver race lige nu. Skal jeg komme og lave emoten? Er det det, vi er ude i? Det kan godt være, det er det, vi er ude i, faktisk. Prøv at se, hvad det viser. Ja, så må de fejle lidt. Så. What? Hvad sker der for ham her? Er det kun mig og en glitz? Nå, okay, en glitz ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om du er en bot, det er. Du er en meget mærkelig navn. Det tror jeg. Jeg ved ikke, hvorfor deres navn er mærkelig. Nej, det der, det var ikke en bot. De har ikke sådan noget mærkeligt navn. Men ham her, han... Så bare røven af. Så er ham her. I hvert fald, vi holder den ud ved lagman. Er I klar at kaste? Jeg kaster mod vandet. Nå, det er ham der. Okay. Hende ved mig. No. Ui. Hende ved mig, by the way. Okay. De kommer fire mere. Ja. Den ene kan bare ikke gøre noget. Knocket en til. Jeg tager ham her. Jeg konfiskerer ham her. Jeg har en hen med dem. Hvor skal vi hen med dem? Ja, ned til røret, så kan de ikke dø. Okay. Nej, der kommer en zone til. Ja, men så må de dø i zonen. Save the bots. Ja, så nu lige ligger ham. Her, lige hurtigt. Han er også det. Nej! Hej! Han gik ud. Ham her, han er stadig i liv. Der er en der. Jeg kommer med en. Så er der. Kan du åbne op? Ja. Kan du komme ned der? Sådan der. Nej, han døde, den ene han lige ud. Nej, det gik ud. Nej, det fik sig ikke, han nakket den sidste, tror jeg. Åh. Vi har lige fanget to. De ville have været døde alligevel. Ja, true. Yeah. Vi skal have sådan en healing gun der. En lille healing gun. Det er en russisk bot, det der. Både hernede. Der er skjold. Kæft, han er meget skjold.
Ja. Han er død. Så er der. Gud vest. Der er vest. Nordvest. Han kommer op. Fældig når jeg... Han er nugt. Nugt. Et snipt. Et furstet. Både havde der ramt 30 gange. Eller... 30 gange? Det var mange gange. 30 gange. En gang, du skal ned, du bliver spiset nu. Både her der er nugt. Den anden, han er en laser, ja. Han ramte på med en sniper. Sydøst. Sydøst. Ja. Med en snipper. Nogen, der mangler mats. Der er mange. Ja. Oh my god. Vil du lige have noget healing? Det var jeg ikke havde i det. Der er et big shield herovre. Det vil jeg gerne. Nej, det kommer et hold på mig. Oh shit. Kommer. Han ramte ham bagfra. Og måske det er det en bot. Matti. Matti? Oh, en Q-pop. Ja, det er bot. Lige over dig. Nej, kønne. Oh no. Du får en retard imod. Jeg havde 30 HP, jeg ville skulle i ryggen af en bot, tror jeg. No. Så det går godt, at det var en bot, jeg døde til det her, faktisk. Det er en bot. Ej, ja. Og ham der snakker. Så jeg fik alle fire. Jeg havde 30 HP, så blev jeg skudt i ryggen, der skulle tage skud på en anden. Det er uheldigt. Ja, en burst. Okay. Jeg ser, om jeg kan nå at redde kønne. Ja, det tror jeg godt, du kan. Carrier der bare. Ej, det burde sagt kønne. Jeg triller der bare, kønne. Jeg føler mig mobbet. Jeg havde 30 HP! Og så skød jeg på en anden, og så... Oh my god. Oh my god, ved I hvad det minder mig om? Jeg finder mig om dengang, kønne han døde til. Hold kæft! Men der er måske et hold med mig, jeg ved ikke om han er. Altså, Fondak har spillet mod 99 bots, og ikke døde kønne. Ja, han døde. Det er sgu mod vest. De bliver bootet nu. Det er bare lad dem reboot. Og I er der. Ja, og så løber de her ind og ser alt det gode loot, der bare ligger. Bare raslet. Det er ærgerligt, det ikke er rosterende. Nej, de skyder hinanden. Vi må prøve at se, om der er én til, hvis vi ikke har zonen. Ja. This is perfecto. Kønne, lig nu stille. Ja, undskyld. Der var én til, der blev sniped. Hvad har I? Jeg vil pet din hund. Jeg vil pet din hund, så gad den sgu ikke gøre det alligevel. Der ligger faktisk også et medkit deroppe op på hit af husene, mand. Don't touch me! Der er sikkert en af os, der ligger rigtigt. Stop! Stop! Nej! Det er mig. Jeg er udsvaret. Dang it! Sådan her, Kima sniper. Han skyder heller ikke. Jo, der er... Ej, er der en her? Ja, så generøse, mand. Ja. Ja, jeg har fundet en. Det er mig. Kom her. Jeg er blevet sniped. Fuck, jeg fik chok! Hvorfor løber du derud, Kanna? For jeg vi skulle løbe for en skraldespand, så... Oh, der er en her. Kom og kæm her. 1, 2, 1, go! Han hoppede ind! What the fuck? Det ser lige en snipe med mig. Ja, det er det også. Ja, det er det. Oh my god! Wow, kønne lød til en bot to gange! Det var ikke en bot, det der! Altså, jeg var for headshotet i hovedet af en bot, hvis det var. Med en sniper. Jeg tror ikke, det var en bot, det der. Men ham, hvad andet er det var? Oh my god. Det var også vanvittigt, så mange, hvorfor var der så mange bots i den her lobby? Altså, det var da helt vildt.